problemerne er, at kloakkerne ikke har kunnet tage det voldsomme vandpres flere steder. Slap af, hvor er der meget vand. Kører advarer politiet. Samtidig har der også været voldsomt vind flere steder. Det er helt vildt. Der er folk, der må færdes i områder, hvor der er større stiladser. Desuden har det voldsomme tordenvejr i byen også set flere brænde. Tivoli er i disse øjeblikke Det er Åboulevarden. på grund af vand i kældrene. Man er angiveligt bange for, at Det er godt, man ikke ligger nede på Roskilde Festival nu, mand. Er du sindssygt? Du har taget båden nu. Ja. Kæne. Og nu kom der lys i... Godt til det kulturhistof. Trusselsbilledet mod Danmark er ikke ændret af Hvor er det sindssygt, mand. Jeg er helt tryg ved, at politiets efterretningstjeneste sammen med andre relevante myndigheder Ja, det er sindssygt. Helt vildt.